hedder Nicolas, og jeg er 50 år gammel og uddannet peer-medarbejder. Arbejder nede i Vordingborg, Region Sjælland, som på deres særlige pladser, folk med dobbeltdiagnoser. Det at have et arbejde for mig, det har en stor betydning i forhold til det der med at være med en del af samfundet, og det er også en slags identitet. Når man så, for eksempel når man er ude, så spørger folk altid, hvad laver du? Og i stedet for at sige, at når man er på sygedagpenge eller jeg er arbejdsløs, så har jeg noget at kunne sige. Og en peer-medarbejder er, på dansk er det en brobygger, og oftest er det, hvis man arbejder inden for psykiatrien, så er det jo folk, der har været indlagt selv og kommet videre ud på den anden side og kan bruge sine levede erfaringer i forhold til andre mennesker. Det at kunne bruge sine egne erfaringer fagligt i mit arbejde, det betyder rigtig meget. Det betyder blandt andet det der med, at hvis nogle af beboerne kommer og klager lidt over dagligdagen og sådan noget, det har jeg jo selv været igennem de samme tanker omkring det der med, at det, nogle gange kan det faktisk godt være ret kedeligt at være indlagt. Altså, der kan jeg godt sætte mig ind i, at nogle af de frustrationer, de har i forhold til deres kontaktteam, dem kan jeg også godt mærke, sætte mig ind i. Så det betyder rigtig meget for mig, at jeg har været igennem de ting, og det er de samme ting, som de er igennem, som jeg også har været igennem. Jamen, jeg synes, at de der personlige erfaringer gør meget det der med, at man kan både være en del af patientgruppen og en del af personalegruppen. Det kræver selvfølgelig balance, men den findes. Og det betyder rigtig meget det der med at kunne tage samtale med patienterne, kunne hjælpe dem måske med nogle af deres frustrationer. Jeg har et meget godt eksempel. En beboer, han var rimelig udadreagerende, og det var han sådan. Men han har hele tiden sagt, at han godt kunne lide mig, fordi jeg har været indlagt selv. Jamen, jeg blev mødt rigtig godt, da jeg startede på mit arbejde. Jeg tror aldrig, der har været givet så mange krammer ud som der. Altså, det var helt vildt. Det var stort set alle, man mødte, man fik et kram af. Og folk vidste, hvem jeg var. Så på den måde var de rigtig, rigtig godt forberedt på det. Det var ikke sådan, at jeg bare kom ind ad døren og spurgte, hvem jeg var. Så det var rigtig positivt at blive mødt på den måde. Jeg er ansat på lige fod med alle de andre medarbejdere. Det vil så sige, at jeg har ikke nogen speciel aftale i forhold til noget som helst. Altså, heller ikke, at jeg har en times pause i løbet af dagen eller noget. Jeg er simpelthen ansat som almindelig medarbejder, bare på nedsat tid. Jeg synes, det er vigtigt, når man ansætter en peer-medarbejder, at man får følelsen af, at man er en del af stedet, og man er en del af personalegruppen. Fordi det er jo trods alt kollegaerne, man sparer med, og det gør jeg jo også en gang imellem. Så går jeg også hen til en eller anden sundhedsfaglig spørg. Altså, så på den måde er der jo ikke, tænker jeg, der er jo ikke, det er jo ikke anderledes, end når man møder en anden ny medarbejder, der er ansat på ordinære vilkår. Men det jeg egentlig tænker, det er vigtigt. Også det der med at man kan også godt spørge ind til folk i forhold til, hvad de har psykisk sygdom, eller hvad de har, deres historie er. Det gør heller ikke noget. Man kan sige, det giver måske også et bedre, hvad kan man sige, måske et bedre samarbejde. Man ved, hov, du har måske lige været der. Kan du ikke lige gå ind og tale med vedkommende, der har det sådan og sådan? Altså, så det er det der med at være åben, gensidig åben, det tænker jeg er rigtig, rigtig vigtigt. Jeg er lidt efter fire stillinger. Et halvt år, tror jeg, eller sådan noget. Et halvt til et helt år. Jeg kunne godt tænke mig, at der kom flere peer-medarbejdere. Og ikke kun inden for hospitalsregi, men også inden for socialpsykiatrien. Der kunne de også godt blive brugt. Jeg tænker, det er jo egentlig bare at tænke ud af boksen, hvor man kan bruge dem, for de kan bruges alle steder. Så jo, jeg tænker, der kan godt være rigtig mange flere piger rundt omkring
i kommunerne og regionerne.